Sine News, Jesper Hell. Jeg står her på det propfyldte stadion, de kommunale, tilskuere. Og den fantastiske stemning, der er på stadion. Jeg glæder mig meget til at se kampen, da den fantastiske stjernespiller Jeppe Vad skal spille. Han har gjort det fantastiske sæson indtil videre, og vi håber, han kan levere endnu en fantastisk præstation. Og nu skal vi til at interviewe den fantastiske kaptajn Jeppe Vad. Hej Jeppe. Hej Jesper. Jeg glæder mig til kampen i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til kampen, da det er årets største kamp, og det er en finale. Vi forventer, du at score et mål i dag? Ja, hvis ikke to. Jeg ved, vi har en fantastisk god målmand, men måske ikke, vi skal få puttet et par kasser ind bare. Altså, du føler, der er et stort pres for dig, at du skal score? Ja, jeg føler et vist pres, men igen, altså, jeg kan klare det. Du er trods alt kaptajnen. Jeg er trods alt kaptajnen, ja. Så vi glæder os meget til at se dig aktion i dag, mig og tilskuerne. Ja, altså jeg kan se, at de er tilskuer helt op at køre, og jeg synes, det er fedt med stemning, og ja, det kan kun blive godt i dag. Det kan det. Men jeg glæder mig meget til at se dig i dag, og god fornøjelse ud på banen. Jo, held tak. Og lykke. Yes. Det var Sine News, Jesper Hell. Oh,
Jeg håber, at der er tre gange, så vi ej, det gør det altså. Stop! Prøv ind! Go! Woohoo!